Jeg hedder Anna, jeg går på Vi Skole, og jeg har lavet en bjergmaske. Det er, når solen kommer her i foråret, at planterne vokser, og det vidste man også i bronzealderen, så derfor var solen det allervigtigste, og det var altså det, man tilbad. Ja, det må hun også gerne, ikke også? Øj, der var mamma. Hvad er det, vi skal tage? Udsigten her ud over Victoria. Vi kan bare kigge ud over for sejlen. Jeg kunne faktisk lave noget hav, og så kan jeg måske lave en farve. Da hun fløj ud fra sit skjul, når hun blev sulten. Menneskene var bange for uhyre, og de var glade for, at dragen lod menneskene være i fred.